Så, nu har vi Mille. Mille. Hvor fanden er Mille henne? Undskyld, hvad sker der? Hvorfor er der helt sort her? Ja, skal I ikke fjerne den der kameraklap? Kameraklappen? Nå. Ah, nå, se, så, sådan. Okay, men hvor fanden er du, Mille? Vi kan altså stadig ikke se dig. Nej, det er fordi, jeg sidder herover, ikke? Herover. Nå, hej Mille. Nå, okay. Ja, nå, tilbage til interviewet. Mille, hvorfor har du et S på trøjen, når du starter med M? Ej, nu er jeg lovstik.